Hej alle mine glade YouTube-fans. Jeg vil lige sende jer en sidste hilsen her fra Rolaj Camping. Sådan lidt aftensol. Jeg går lige en hurtig tur hen over pladsen her. For at vise jer, hvor smukt der er. Det gjorde jeg også den anden aften, men jeg synes, at vi lige skal have lidt view igen. Det kan næsten ikke blive kønnere. Jeg håber, I alle sammen har haft en god påske. Det har vi i hvert fald. God mad. Vi har været at bade og ja, alt det, der hører sig til, når man holder påske. Påskeæg til børnene og hygge. For mit eget vedkommende ser jeg på nogle ekstra ture her efter påske også til Hillerød Camping, og jeg skal også til Sanddyberne. Der kommer også en video derfra. Jeg synes lige, I skal se op mod. Det kan næsten ikke blive flottere, vel? Men som sagt, det er sidste hilsen for vores påsketur til Rolaj. Jeg håber, I har nydt vores videoer. Og har lyst til at give mig lige det thumbs up nede i bunden. Men som sagt, det sidste view hen over Rolaj Camping i påsken. Men jeg takker pænt af. Der kommer selvfølgelig mange flere videoer. Håber, I har haft en god påske. Men hvis ikke, så må I stadigvæk have en god påske. Og vi ses. Hej.